Vi afbryder udsendelsen for at sende denne advarsel til hele nationen. Vi beder folk om at gå indendørs, slukke lyset, rulle gardinerne ned og derefter forholde sig roligt. Vi ved endnu ikke, hvad det er, der konkret sker, eller hvad det er for en krise, vi muligvis står overfor. Vi har sendt Jonas April ud i felten for at høre mere. Jonas, hvordan står det til? Der er kaos! Tak til Jonas April. Vi har nu fået en ekspert i studiet, Finn Vagina. Finn, velkommen til. Hvad er det, der foregår derude lige nu? Ja, nu skal du høre. Det er i momenter som dette, at vi skal huske, at vi skal holde hovedet koldt. Intensiteten i de proportioner og omstændigheder, vi får dem i, er fuldstændig afsrumsmænd. Jeg har opfanget nogle regndråber med mit målepascals udstyr, som der viser, at der er ingen konstant data. Okay, men kan danskerne føle sig sikre? Er du sindssyg, mand? Ingen er sikre! Det er nogle forhold, der ligger sig op af nogle kateter til nogle hypotenuser, ikke? Forstår du? Det gør, at vi beskriver den usikkerhed, der er i samfundet med krisen. Okay, så kort sagt. Vi er røven. Okay, tak til Finn Vagina. Vi har mere om krisen i 21 nyhederne kl. 10. På gensyn.